Se, jeg har længe synes, at der savnedes en fornyelse af den socialt indignerede vise i Danmark. Derfor dette kvad, som har et omkvæd, som nogen turde kende i forvejen. Hun var fattig, men så ærgerlig. Hun var barndomshjemmets bryd, men en rig mand blev begærlig, og så tog han hendes lyd. Sådan er kapitalismen, uretfærdig arbejdsløn. Det er de riges paradis, men jeg synes fandme det er synd. Da på ballet hun var gået, traf hun ham på pigejagt. Hun sagde aldrig få noget, det skulle hun aldrig have sagt. For sådan er kapitalisme, uretfærdig arbejdsløn. Det er de riges paradis, men jeg synes fandme det er synd. Hun tog toget ind til staden for at skjule sit syndefald. Nu går hun og trækker på gaden 4 kroner for et knald. Sådan er kapitalismen, uretfærdig arbejdsløn. Det er de riges paradis, men jeg synes fandme det er synd. Se det lille hus med stråtag, hvor hendes gamle moder bor, æder kaviar med velbehag, lever fedt af datterens hår. Sådan er kapitalismen, uretfærdig arbejdsløn. Det er de riges paradis, men jeg synes fandme det er synd. Pigen trækker nu på strøget, klædt i laktaske og tyld. Hun er havnet helt i møget. Det er det rige møgsvins skyld.